Mine damer og herrer, tag godt imod Morten Benjamin. Man klarede den. Nå! Lad alle dem, der ikke har ADHD i det her land, æde deres egne piller. Fordi hvis det er det der... Det er værdigheden, der skaber... eller det er sårbarheden, der skaber værdigheden. Jeg synes, det er... Det er rystende. Jeg er rystet. Det skider på genial sangvalg, genial omskrivning. Hold kæft, jeg ryster. Det er. Jamen, altså, du har jo en ubetalelig... sound i din stemme, den der følsomme hæshed, den får hårene til at rejse på armen, så det gør helt ondt ind i hjertet, når man hører dig synge. Det lyder virkelig smukt. Og jeg tror, Pernille fælder en tåre. Hvad siger du, Pernille? Morten, jeg vil bare sige, at du kan noget meget, meget få mennesker kan, og det er, at du kan vise en flig af det, der er indeni, og det er bare simpelthen så sjældent og stærkt. Tusind tak, fordi du er her. Tusind.